Tak for invitationen til at komme her og sige noget til jer om under overskriften den vækkelse, vi drømmer om. Og tak for, at jeg også har forstået, at det er et kærligt og et overbærende fællesskab, jeg er kommet og blev inviteret til at komme og tale til, fik jeg at vide herude bagved. Det er jeg glad for at høre. Og ja, som sagt, så hedder jeg Emanuel, og udover det der står på LinkedIn, som når alt kommer tilbage til alt, betyder noget karrieremæssigt, men ikke så meget i det helt store billede, så kan jeg også sige, at jeg er gift med Rikke, og vi har 3 voksne børn, og en af dem skal giftes her om 14 dage, det glæder mig rigtig meget til. Og så synes jeg, at vi skal, selvom vi lige har bedt sammen igen, så vil jeg egentlig også gerne bede, så det synes jeg, vi skal gøre nu. Kære Gud og far i himlen, jeg takker dig for, at du er her til stede, og takker dig for, at du kender hver og en af os. Du ved, hvor vi er, og du ved, hvad det er, vi har brug for at høre, også om det, vi skal være samlet om nu her. Jeg beder dig om, at du vil åbne vores ører og åbne vores hjerter, og skærpe vores sjæl og vores ånd for det, som du har at minde os om. Gud, du ved, at det kan være, at de fleste eller alle har fået det, som de selv har brug for. Jeg beder dig også om, at vi må være åbne, hvis du har noget at give til os, give til den enkelte i aften, som nogen andre har brug for. At der er nogen, der har brug for noget i vores liv. Og så beder jeg dig om, at min tale må være en lovsang til dig. At du må blive stor for vores sind og vores hjerte. At det må tænde ild i vores hjerter. At det må give os godt mod. Og at det må føre til det, som du ønsker skal ske i vores liv, i vores menigheder, i vores kirke og i vores land Danmark. Gud, vi græder over meget af det, som er sket og sker i vores land. Og vi kan ikke selv ændre på det. Men det kan du. Og det beder jeg dig om, at du må gøre i dit eget navn. Amen. For nogle år siden, eller først skal jeg sige, at i bunden af slidene, og det kan man se på i hvert fald nogle af dem, så står mit mobilnummer. Og det er fordi, I er velkommen til at sms'e kommentarer eller spørgsmål til mig undervejs eller bagefter. Man kan også hive fat i mig, hvis I ser mig her på pladsen. Men det kan være svært, når man er så mange mennesker. Men I er velkommen til at sms til mig. I skal nok få svar. Hvis der kommer mange, så kan jeg ikke love, at det bliver i aften. Men jeg svarer på alle, som skriver noget til mig. Og kommentarer også velkommen. Hvis du skriver vranglærer eller kætteri, så må du gerne forklare lidt, hvad du mener med det. Eller så lærer jeg ikke så meget af det. Men ellers også gerne kommentarer. Også kritiske. Det jeg har for at lære noget. Godt. For nogle år siden, så var vi på ferie i Sydengland. Dejligt område, hvor der er sådan, de går meget op i haver, og der er hækveje, og det hele det er meget traditionelt. Skøn natur osv. Og der boede vi som familie i en by, som hedder Chivilstone. Og by og by, det er så meget sagt, der er godt 200 mennesker, der bor der, så det er nogle få huse. Men så er der også denne her katedral, havde nærmest en meget stor kirke, St. Sylvester Kirke. Og faktisk så var det en nabo til os. Man kan se et lyst hus ved siden af kirken der, kirkebygningen, og det var der, vi boede. Og vi så, at om søndagen, der var der et program, og så tænkte vi, det tager vi med til. Ikke sådan en traditionel gudstjeneste, men noget, der mindede om det, sådan lidt en læsning. Og da vi kom til denne her søndagssamling, så kunne vi se, at vi fordoblede antallet af deltagere, og vi halverede den gennemsnitlige alder. Og ham, der ligesom stod for det, han blev sådan helt forfjamsket, fordi de var ikke vant til, at der kom nogle andre end den der håndfuld, som plejede at være der. Og så kiggede jeg rundt i kirkebygningen og kunne se, at det har været den viden om en fantastisk fortid. Men taget var utæt. Der lugtede fugtigt og indelukket. Det hele var forfalden. Og det bare præget, at her var der ikke en levende menighed. Og man kan godt blive bevæget nogle gange, og jeg blev bevæget og kunne ikke lade være med at fælde en tåre, da vi bad sammen, fordi jeg følte det her. Det er ligesom symbolet på meget af, hvad der er sket, både i Storbritannien og i Danmark og i hele taget i Vesten, rent kirkeligt. Lidt en åndelig museum, hvis ikke decideret åndelig
Kirkegård. Og så ved jeg godt, at, og det er dejligt, at kirken vokser. Kirken vokser lige nu i Asien, i Latinamerika og især det sydlige Afrika. Og det er fantastisk. Der har aldrig været så mange kristne, som der er i dag. Og det skal vi glæde os over, og det gør jeg også. Og der sker også meget godt, også her i Danmark. Her er der også kristne, som kæmper. Og her er der levende menigheder rundt omkring. Og der er mennesker, der kommer til tro. Og det skal vi glæde os over. Men det store billede, så er det svært at ignorere, at tilslutningen til det, man kalder klassisk levende kristendom, går tilbage. Antallet af missionshuse, hvis man tager rundt i landet, kan man se, det er blevet til kunstgallerier eller private boliger eller noget helt tredje. Antallet af missionshuse, hvor det, som er aktiv, er mere end halveret fra dets storhedstid. Og hvis vi kigger i samfundet i øvrigt, så bliver der løbet stormløb mod det, som før ligesom var grundlaget i vores samfund. Især når det gælder sex og samliv og køn. Og langt ind i vores rækker, også i kirkens rækker, så er der diger, der er brudt. Og det, som var usædvanligt før, fordi det er imod Guds vilje, det er ved at være normen mange steder. Her i sommer så har jeg været på stranden flere gange, og også set, jeg var blandet på stranden oppe i Udsholt, hvor vi har sommerhus, og så sådan en lille purk med lyst hår, som havde sådan et fræk glimt i øjet. Og jeg kom til at tænke på min søn, og når man kommer i min alder, så bliver man lidt mere rørstrømsk. Så jeg kan faktisk godt lide små børn, også andres børn. Så jeg blev varm om hjertet og lidt rørstrømsk. Og så blev jeg også lidt ked af det. Fordi den tanke slog mig. Der var ligesom ikke rigtig noget, der tyde på, at det var en kristen familie, men hvad ved jeg? Det kan jo godt være, det var det. Men jeg kom bare også til at tænke på, hvad er det for et samfund, han kommer til at leve i? Hvad er det for en atmosfære, han kommer til at vokse op i? Hvad er det for en atmosfære, han kommer til at indånde i de kommende årtier? Med den fart, det har. Hvad er det, hans hjerte skal blive formet af? Hvad er det for budskaber? Jeg kan jo se, hvad det er for budskaber rundt omkring i vores samfund, i vores medier osv., der fylder i dag. Jeg tænker jævnligt på den sætning, som er i en sang af en gruppe, der hedder Casting Crowns. Vi lulles i søvn af filosofier, som redder træerne og dræber børnene. Vi lulles i søvn af filosofier, som redder træerne, men dræber børnene, mens børnene bliver slået ihjel. Og jeg elsker træer. Det er ikke det. Og træer er vigtige. Hvor er perspektivet henne? Hvor er proportionerne? Der er noget sindssygt i vores tid. Vi tager på en åndelig kapital i Danmark fra tidligere tider. Har gjort det allerede i lang tid. Og det er lidt som om, vi bor i et monument fra en svunden tid, også som kirke. Og hygger os måske lidt med minderne fra gamle dage. Men det regner gennem taget. Der lugter lidt indelukket. Det er i forfald. Og når der endelig viser sig nogen. Vi har ikke de store forventninger om, at der kommer virkelig nogen nye. Når de endelig kommer, så ved vi ikke rigtigt, hvad vi skal stille op med dem. Fordi vi har glemt, hvad det vil sige at disciple hinanden. Det er måske for hårdt sagt. Men det er det billede, jeg får. En gang imellem. Hvad gør vi ved det? Vi kan prøve at huske og tænke, hvordan Gud har handlet i historien. Vi kan prøve at tænke på, hvordan det egentlig har været før i tiden. På min mobiltelefon så har jeg som pauseskærm det her billede. Det er et billede af en ø vest fra Irland, som hedder Skellig Michael. Og den har en særlig historie omkring sig. Cirka år 600, så var kirken i dyb krise. Dybere end den er i dag. Langt dybere. Det kristne romerske imperium, det var kollapset, og de hedenske vikinger, sådan nogle, som også rendte rundt og slog og hærgede og udbredte deres vanvittige ideologi. Og det samme gjorde nogle af de her saksiske, angelsaksiske. Der var en samling af kristne, nogle få munke, som sagde, det er så forfærdeligt, Jesus han må komme igen lige om lidt. Vi tager ud på denne her ø, og så isolerer vi os, og så fordyber vi os, mens vi venter på, at Jesus kommer igen. Eller fra en anden tid, i det 11. århundrede, så skrev en gut, der hed Gregorius. Vi tror nogle gange, at i gamle dage, og i det, man kalder middelalderen, så var kirken bare god, og det hele blomstrede osv. Men han skrev sådan her det efter århundrede. Jeg græder, jeg græder, og jeg græder igen.
Troen på Kristus, den sande tro, er faldet så dybt, at den er genstand for spot. Ikke bare fra djævlen, men også fra jøder og araber og ikke-troende. Sådan skriver han. De overholder deres love, og de tror på den, mens vi, bedøvet af kærlighed til verden, har forladt vores dogmer. Det er de her historier og andre af dem, som fik den her kristne tænker og forfatter Chesterton til at skrive sådan her. Mindst 5 gange i verdenshistorien har den kristne tro set ud til at dø hen og gå i hundene. Men han tilføjede, i hvert af disse 5 tilfælde var det hundene, der døde. Og det er rigtigt, når vi ser på historien, så kan det godt være, at jeg kan godt blive sådan overvældet af krisen og situationen i dag. Og tænk, hvordan i alverden skal det her ændre sig? Men hver gang kirken har været ved at uddø i verdenshistorien, så er der sket noget uventet og noget radikalt, som har vendt det. Hvad var det? Lad os læse, hvad profeten Ezekiel skriver i en situation, hvor Israel, Guds folk, er gået i hundene. De er blevet ført i landflygtighed, og deres sidste håb, at Jerusalem ikke vil blive ødelagt, det er blevet slukket. Så taler Gud til profeten Ezekiel. Jeg synes, vi skal rejse os og høre fra Ezekiel 37, respekt for Guds ord. Ezekiel kapitel 37. Herrens hånd kom over mig, og han førte mig ved sin ånd ud og stillede mig i dalen. Den var fuld af knogler. Han ledte mig forbi dem hele vejen rundt. De lå i store mængder ud over dalen og var helt indtørret. Så spurgte han mig, menneske, kan disse ben blive levende? Og jeg svarede, Gud Herre, det ved kun du. Da sagde han til mig, du skal profetere om disse ben og sige til dem, I indtørrede ben, hør Herrens ord. Dette siger Gud Herren til disse ben. Jeg giver jer livsånde, så I bliver levende. Jeg fester sener på jer, dækker jer med kød, trækker hud over jer og giver jer livsånde, så I bliver levende. Så skal I forstå, at jeg er Herren. Jeg profeterede, som jeg havde fået befaling om. Og mens jeg profeterede, lød der en raslen, og benene kom nærmede sig til hinanden. Jeg så, hvordan der kom sener på dem, kød dækkede dem, og de blev trukket over med hud. Men de havde ingen livsånde i sig. Så sagde han til mig, du skal profetere om livsånden. Du skal profetere, menneske, og sige til livsånden, dette siger Gud Herren, kom livsånde fra de 4 verdenshjørner, og blæs ånde i disse dræbte, så de bliver levende. Da jeg profeterede, som han havde befalet mig, kom livsånden ind i dem, så de blev levende. De rejste sig op, en umådelig stor hær. Derpå sagde han til mig, menneske, disse ben er hele Israels folk. De siger, vores ben er indtørret, vort håb er slukket, det er ude med os. Derfor skal du profetere og sige til dem, dette siger Gud Herren, mit folk. Jeg åbner jeres grave og fører jer op af dem for at bringe jer til Israels land. Så skal I forstå, at jeg er Herren. Når jeg åbner jeres grave, mit folk, og fører jer op af dem, jeg giver jer min ånd, så I bliver levende, og jeg lader jer bo i jeres land, så skal I forstå, at jeg er Herren. Jeg har talt, og jeg vil gøre det, siger Herren. Amen. En fantastisk tekst. Der er ikke bare tale om, at Israels folk er syge, eller døende, eller døde, eller gået i forrådnelse. De er simpelthen blevet til tørre knogler. Alt håb er ude, vort håb er slukket, eller som der egentlig står, vores livstråd er klippet over. Det er definitivt slut. Og Gud spørger profeten, kan disse ben blive levende? Og et hvert barn kender svaret, nej. Det er umuligt. Det er lige så umuligt, som at en tiger kan vaske sine striber af, eller et stenhjerte kan blive til et kødhjerte, eller at en død mand kan stå op for de døde. Det er umuligt for mennesker og for alle naturlige kræfter. Men Ezekiel ved, hvad han ikke ved, og han har mødt den levende Gud. Han ved, han ikke ved, hvad Gud har tænkt sig at gøre. Og derfor svarer han, det ved kun du, Gud. Så nogle mennesker, som Ezekiel, som har mødt Gud og ved, hvem han er, og som holder alle muligheder åbne, de får lov
og opleve store ting. Og det gør Ezekiel også. Han får at vide, at han skal sige, i indtørret ben, hør Herrens ord, dette siger Gud Herren til disse ben. Jeg giver jer livsånde, så I bliver levende. Jeg fester senere på jer, dækker jer med kød, trækker hud over jer og giver jer livsånde, så I bliver levende. Og mens han taler, fordi han taler Guds ord, som har livet i sig, så sker miraklet. Knogler det samles, det trækkes over med kød og hud, og der samler sig en hær. For det er det, der er tale om her. Gud han har en mening, når han genopliver sit folk, sin kirke. Den har en mission. Den har en kamp. Den skal ud og kæmpe for lyset mod det mørke, som ellers hersker her på jorden. Og så siger Gud, vers 12, mit folk. Hvor ligger der meget i det ord? Fordi det folk har gjort oprør mod Gud. Det har vendt ham ryggen. De har horet med afguder. De har gjort oprør mod alt, hvad han står for. Og Gud er blevet vred, som Gud bliver vred, og han har tugtet dem. Men inden de har omvendt sig, så siger han, mit folk. Der er kærlighed bag, fordi han længes efter at tage sit folk til sig igen. Og så siger han det her, jeg åbner jeres grave. Jeg giver jer ånde, jeg lader jer bo i jeres land, så skal I forstå, at jeg er Herren. Jeg har talt, og jeg vil gøre det, siger Herren. Prøv at lægge mærke til, hvem der handler, og hvem det handler om. Jeg. Det er Gud, der handler, og det er Gud, det handler om i enhver vækkelse. Sådan var det dengang, og sådan er det i dag. Jeg tror, det er meget let for os, fordi vi fødes sådan at tro, at det, der sker i historien, det egentlig handler om os. Både i verdenshistorien, og i bibelhistorien, og i kirkehistorien, og i hvert fald i min egen historie. Det må handle om meget. Og faktisk tror jeg nogle gange, vi i vores kirkelige tradition har haft måske også en tendens til en åndelighed, som fokuserer lidt meget på mig. Og at jeg må blive frelst. Og at jeg må blive helliggjort, og så videre. Og det er rigtigt, at Gud har os i søgeren. Han har rettet sit blik mod os. Fordi han elsker os. Han har kastet sin kærlighed på mennesker, som ikke fortjener det. Men det er ikke os, der er i centrum. Vi er ikke centrum i verdenshistorien. Vi er ikke centrum i bibelhistorien. Den her bog handler om en anden, før den handler om dig og mig. Vi er ikke engang hovedpersoner i vores egen historie. Hvis der er noget som helst sandt i Bibelen, og i det vi siger, vi tror på som kristne, så er der en anden, det handler om. Det er Gud, og vi er bipersoner. Og det er godt, det er sådan. Og det gælder også i forhold til den vækkelse, som vi drømmer om, som vi længes efter. Vores håb og vores redning er ikke vores indsats, men Gud. Guds vilje, Guds kraft, Guds ord, Guds time. Gud og ham alene kan skabe ud af ingenting. Gud er den eneste, som både kunne sætte striberne på tieren og tage dem af igen. Og han er den eneste, som der står i kapitlet forud for det her, som kan tage stenhjerte og gøre det til et kødhjerte, der banker for ham, for ham, for ham. Han kan. Yes, he can. Hvordan gør han det så? Hvordan gør han det? Hvordan har han gjort det op igennem historien, og hvordan kan vi forvente, at han gør det i dag, hvis det er nu, han beslutter det? Jesus han siger på et tidspunkt, at Gud han kunne opvække børn af Abraham af sten. Han kunne bruge magi. Det kan Gud. Gud kan alt. Men Gud har valgt at inddrage mennesker. Lidt ligesom en far, der tager sit barn med på en praktisk opgave derhjemme, eller måske endda med på arbejdet. Hvis man gør det som far, jeg har en søn og haft med til nogle ting, mens han var lille. Man ved godt, det tager noget længere tid. Og bagefter, så skal man rette op på det hele. Men jeg elskede ham for det. Og han elskede at være med. Gud, han kunne skabe
7 milliarder kristne i morgen. Men han elsker dig som sin søn og sin datter. Og han ønsker at have dig med på arbejde. Ikke fordi han er afhængig af det. Men fordi han elsker, når du elsker ham. Og er stolt af at få lov til at være med. Og sådan har Gud op igennem historien valgt at vække konkrete mennesker. Først at vise dem, hvem han selv er. Så vi får tingene sat i perspektiv. Så et billede af situationen både i verden og i vores eget hjerte. Så synd ikke bare bliver et eller andet, vi lige skal op og have tilgivet. Men noget, der bliver at tilgive mig udtrykket, eller helvedes alvorligt, som det er. Noget, der må foretages et radikalt opgør med. Så Satan ikke får ret i sit ønske om at trække os med sig i fortabelsen. Men især, som mennesker så Jesus, hørte evangeliet, og evangeliet blev formidlet ind i deres liv, så det tændte dem. Det satte dem fri. Det gjorde dem glade, og det er det, der er endemålet. Det er glæde i Kristus, glæde i Gud. Det tændte en ild, der brænder og lyser i deres hjerte. Og så har det ført mennesker op igennem historien ind i en dyb, tålmodig, langvarig, kompromilløs tjeneste for Gud. Mange gange uden overhovedet at få lov at se frugterne af det. Men så og så og så og så det, som kan forvandle menneskers liv og ændre verdens gang. Det var det, som skete for munkene derude på Skellig Michael. De fik et kald til at sende missionærer ud fra øen. Nu kom Jesus ikke igen. Han lod vente på sig. Hvad må vi bruge ventetiden på? Nu har vi genskrevet Bibelen flere gange. Vi sender missionærer ud. Og flere af dem blev slået ihjel. Men nogle af dem overlevede også. Og gik ud og prædikede for de her vilde horder. Og det satte en vækkelse i gang, der bredte sig ud over hele Europa. Ændrede Europas historie og ændrede gennem Europas historie verdens gang. Det var det, der skete i de store vækkelser i Nordamerika i det 17., 18. eller i det 18. og det 19. århundrede. Det var også det, der skete i Storbritannien og Skandinavien i Danmark i det 19. århundrede. For eksempel omkring 1860, da Wilhelm Beck han samlede omkring nogle gange 10.000 til friluftsmøder. Hvor han forkyndte sandheden om Gud. Og det blev til vækkelse og fornyelse, der ændrede Danmarks gang. Jeg synes, det er fantastisk at læse nogle af de her beretninger fra vækkelserne. Og jeg fandt lige et par stykker. En af dem er skrevet Benjamin Franklin. Det er ham, der er på 100-dollars sedlerne, hvis jeg har været så heldig at have sådan en i hænderne. Han var ikke sådan specielt engageret kristen, men han var en god bekendt af George Whitefield, som var en brændende og meget frugtbar vækkelsesprædikant, eller han blev brugt af Gud. Og Franklin, han skriver sådan her. Det var vidunderligt at se den forandring, der skete i folks adfærd. Fra at være tankeløse eller ligeglade med religion, og dengang var religion kristendom, så det ud til, at hele verden blev troende. Så man ikke kunne gå gennem byen om aftenen, uden at høre salmer sunget af familier i hver en gade. Eller Jonathan Edwards skriver, at han var selv en prædikant, som blev brugt af Gud på en helt fantastisk måde. Hele byen synes at være fuld af Guds nærvær. Den har aldrig været så fuld af kærlighed og heller ikke af glæde og alligevel så fuld af nød. Der er bemærkelsesværdige tegn på Guds tilstedeværelse i næsten hvert et hus. Når folk mødtes på hverdag også, uanset anledning, skulle Kristus høres om og ses midt i blandt dem. De unge taler om Kristi kærlighed i døden. Den vidunderlige frie nåde, hans herlige arbejde. Hele byen synes at være fuld af Guds nærvær. Kan vi komme til at opleve noget lignende i Danmark? Du kan ikke tage en ild af aske. Sådan hørte jeg engang forfatteren Paul Hoffmann svare på det spørgsmål. Det er ikke sådan verdens mest opmuntrende svar, synes jeg måske. Men altså, nøgternt set har han selvfølgelig ret. Og menneskeligt talt, så kan man ikke tænde ild af aske. Vi kan selvfølgelig forsøge at gøre det. Jeg tror også nogle gange, at vi forsøger at gøre det. Så vi skaber et eller andet, der måske kunne minde om vækkelse. Og det forslår lige så meget som en, hvis du sætter en isterning på en varm kogeplade. Og det er ikke Gud, og det holder ikke.
Det er derfor, den gamle salme- og sangskriver Lina Sandel, hun skriver i den gamle vækkelsesang, "O måtte snart dog ilden brænde." Hun skriver sådan her: "Lad alle egne forråd brænde, lad vore brønde tørres ud, du os fra vores støtter vende, så du alene bliver Gud." Jeg spekulerede på op til det her, hvad er meningen? Fordi Gud, han kunne godt ændre situationen i Danmark. Det har han gjort for lang tid siden. Man har det med at vende noget, som egentlig er ondt, til noget, som kan bære frugt. Jeg kan ikke lade være med at tænke på, om meningen med, at det hele er så fortvivlende, som det er nu, og føler sig så afmægtig og frustreret, er, at Gud alene må stå tilbage som vores håb og vores strategi. Og ikke vores velsmurte maskiner og vores evne til at kommunikere eller til at samle. Og jeg tænker, at det måske ikke bare gælder hos de andre, men også hos de rigtige, og det var også, ikke? Intermission og Luthers mission og KFS og så videre. Måske gælder det også hos os. Jeg tror ikke, vi skal lægge alt arbejde ned, og jeg tror, der bliver gjort fantastisk meget godt arbejde. Men jeg tror også, at det er tid med jævne mellemrum til en radikal time-out. I vores personlige liv og i vores menigheder. At vi holder time-out, hvor vi ikke møder op til sådan en session med alle vores kæpheste. Og med en eller anden følelse af, at jeg egentlig har svaret, nu skal jeg bare have de andre overtalt. Men vi møder med åbne sind og tomme hænder og siger, Gud, nu har jeg tænkt mig træt til døden. Sig så, hvad du har tænkt, oh Gud. Det er nogle gange det bedste sted at komme til. Stoppe op og give plads til Gud. Vær stille. Lytte til, hvad han har at sige. Både gennem sit ord, men også gennem bønnen. Gennem Helligånden. Og vi løfter vores hænder. Både udholdende og tålmodigt. Hvad kan vi gøre for, at der kan blive plads til Gud? I vores liv. Der er plads der, hvor han vil være. Men jeg tror også, at vi kan holde ham ude. Jeg vil nævne to ting, som jeg har tænkt på. Det første, det er tid. Og det andet, det er bøn. Og jeg vil sige mest om tid. Vækkelse tager tid. Vækkelse, det er ikke bare sådan en app, jeg downloader på telefonen, og så er den der, som vi vender os til. Jeg tror, det handler om tid i vores personlige, individuelle liv, tid i vores fællesskabsliv, i menighedsliv, og tid i vores tjeneste, i vores mission. Personlige, fælles og mission. Personlige først. I mandag så sad jeg ude i det dejlige solskinsvejr sammen med en af mine gode venner. Og jeg har sådan et ur, som ligesom tiltrækker solen, så da jeg kom ind på toilettet, hvor der var lidt mørkere, så lyste det næsten, så det blændede mine øjne. Fordi vi har siddet derude i lang tid, og det har bare suget solen til sig. Det har sådan nogle selvlysende tal. Og det vil sige, det er jo ikke selvlysende, vel? Men der er et stof, som suger lyset til sig, så det kan bringe det videre, når der er brug for det. Og jeg tror, I forstår sammenhængen. Det første og det vigtigste er, at vi tilbringer tid som enkeltpersoner i lyset. Sammen med ham. Vi er ikke lyset, men han er lyset. Og han har skabt et hjerte i enhver kristen, som kan suge lyset til sig, så vi kan bringe det videre, der hvor der er brug for det, når der er brug for det. Vi har brug for at suge Guds sandhed til os. Guds kærlighed og hans sandhed. Så det gør noget ved vores hjerte. Det er der, det starter. Hjertets relation til Gud. Gud, han sammenligner tit relationen mellem ham og os med et ægteskab. Og jeg tænkte på, hvor mange vil være tilfreds med at blive behandlet, sådan som vi behandler Gud. Altså hver gang vi lige har brug for det, kan du så ikke lige, og hvis han ikke gør det, vi har tænkt os, så jamen, vi kan heller ikke stole på alt, hvad der står i Bibelen. Fordi han ikke lige gør det, fordi vi ved jo bedre end ham. Vi behandler tit Gud som sådan en kollega med visse fordele. Ja, vi går glip af så meget.
Gud, han ønsker noget, der er meget større end at være vores lille hjælper. Han ønsker at være vores livs kærlighed. Større end vores børn. Det lyder utroligt. Større end vores ægtefælle. Det tager tid. Ligesom et godt ægteskab. Der er intet ægteskab, hvor der skal være kærlighed, der ikke tager tid. At lære hinanden at kende. I vores fælles liv, jeg er helt indforstået med, at jeg har 35 minutter til den her prædiken, eller tale i aften. Og det er sådan, det skal være. Og det er arrangøren, de følger bare vores tids kultur. Jeg siger bare en ting. Den dag, hvor Gud han virkelig udgyder sin ånd over nogle prædikanter, så holder det altså ikke, at vi putter det hele ned i små lommer på 15, 25 eller 35 minutter en dag om ugen. Det er ligesom at blive prikket lidt en gang imellem med en bacille, og aldrig blive rigtig syg. Man bliver bare immun. Det tager tid. Fordi vores hjerter er hårde og kolde. Og nu har I været her, så jeg tror, der er brudt igennem skallen til jer, og I har måske allerede fået rigeligt. Jeg siger bare, lad os tage det med hjem. Lad os tænke på det der, det tager tid, også i vores fællesskaber, at bore igennem. Erik Nielsen, som er fra Indre Mission, jeg tror flere af jer kender ham, han har sagt noget, jeg tit tænker på. Vi beder om vækkelse, men hvad siger kalenderen? Og jeg tænkte også det her, hvad nu hvis vækkelsen kommer? Og lige det sekund, så blev jeg faktisk lidt nervøs. Fordi jeg tænkte, det kan være, jeg skal lave mit liv om. Hvad nu hvis naboerne bliver omvendt? Så skal jeg jo til at bruge tid sammen med dem. Det har jeg jo ikke. Jeg ved godt, det er pinligt, men det er faktisk rigtigt. Det er ikke bare for at være sjov. Hvad tænker jeg på? Jeg drømmer om vækkelse. Men ønsker jeg vækkelse? Ønsker jeg at lave om på mit liv? Så der kunne blive plads til, at Gud han skabte en vækkelse. Og jeg fik hele pakken. Vi siger så tit, at vi ikke har tid. Vi har så travlt, vi har ikke tid. Og det er en stor fed løgn. Vi har aldrig haft mere tid end i dag. Vi lever længere, end man nogensinde har gjort i Danmark. Vi har en kortere arbejdsuge, end man nogensinde har haft i Danmark. Vi har flere hjælpemidler til at gøre alt det praktiske, end man nogensinde har gjort i Danmark. Vi overgår ikke længere at tage os ind på telefonen, vel, så vi siger, ring op. Fordi det var alligevel for hårdt, det der. Og så sparer det jo tid, fordi vi har så travlt. Du har ikke travlt. Du har masser af tid. Der er ingen generation, der har så meget tid, som vi har. Til dem, der er i min alder, og børnene er blevet store, hvad skal du bruge den ekstra fritid til? Mere arbejde, som du skal bruge mere tid på at bruge alle de penge, du tjener. Mere hobby. Eller var der noget mere meningsfuldt, som at søge Herren og stille os til rådighed? Jeg er der pensionister, jeg ved godt, det er lidt frækt at tale til dem, der er ældre, men I har den længste pensionsperiode i Danmarks historie, og i verdens historie for den sags skyld. Hvad skal den gå med? Yoga, rejser, wellness. Gud er ikke imod yoga eller rejser eller wellness. Men tænk, hvilken ressource det er. Og jeg tvivler på, at han bare gav jer den mulighed for selvforkælelse. Og jeg, som er småbørnsforældre, og allerede er misundelig på mig, når jeg fortæller om det her. Der er et ordsprog, der siger, at den hånd, der rokker vuggen, styrer verdens gang. Skal I virkelig have sådan en bolig så tidligt? Skal I virkelig have den levestandard? Brug tid med jeres børn. Det er det bedste i verden. Du investerer både i deres liv, kærlighed, og så investerer også Guds ord. Lær dem at synge, lær dem at bede. Så investerer du for evigheden. Til sidst, det andet. Bøn. Og det vil jeg sige noget ganske kort om, og så skal vi bruge lidt tid på at bede sammen. Bøn åbner for den eneste kraft, der kan skabe sand vækkelse og fornyelse. Og det er Gud. Augustin, kirkefaderen, han sukkede allerede for 1700 år siden, så sukkede han, fordi det så sort ud. Og så bad han sådan her, genopliv din kirke, o Gud, og begynd med mig. Genopliv din kirke, o Gud, begynd med mig. Det blev faktisk
en international bøn for cirka 100 år siden, også i Danmark, så begyndte man at bede det her. Man bad det i Wales, man bad det i Skotland, man bad det i England. Jeg tror også, man har bedt det i Nordamerika. Tænk, hvis det kunne blive vores bøn. Tænk, hvis vi kunne begynde at bede det. Det er blevet min bøn, min daglige bøn, fordi jeg er så god. Tænk, hvis det kunne blive vores daglige bøn. Og vi vil bede den med udholdenhed og utålmodig tålmodighed. Fordi vi er utålmodige efter, at dem derude de får lov, at det bryder igennem. Men vi er også tålmodige. Vi ved, at Israel de skulle vente i 1000 år på Messias. Gud prøvede dem. Men der var nogen, der holdt ud og var klar, da han kom. Vi ved, at Gud kan. Vi tror, at han vil. Vi ved bare ikke, hvornår. Om det er i morgen, eller om et år, eller om 100 år. Men han kalder os til at bede. Og jeg vil bede. Og efter jeg har bedt, så vil der være stille refleksion, hvor man jo kan bede. Når jeg beder lige om lidt, det er ikke for at piske en stemning op. Men nogle gange så, hvis man nu siger, jeg vil gerne bede den her bøn, og jeg vil gerne committe det, som det hedder på nudansk, jeg vil gerne ligesom sige, det vil jeg gerne. Så vil jeg sige på et tidspunkt, ræk armen i vejret, fordi nogle gange føler man sig ved at forpligte, når man ligesom har gjort noget med kroppen. Så på et tidspunkt siger jeg, hvis du gerne vil sige, love det, at det vil du bede hver dag det næste år, så ræk hånden i vejret. Jeg ser det ikke, men Gud ser det, og du ved det. Lad os bede. Kære Gud og far i himlen, vi har intet uden dig. Andet en sorg for de mennesker, som endnu ikke kender dig, og en sorg over synden i vores eget hjerte og ugudeligheden, som du har skabt, den sorg har du skabt. Og så har vi en glæde over Jesus, og en glæde over evangeliet, og en brand for, at flere må lære dig at kende. Genopliv din kirke, o Gud, og begynd med os. Så ser du, der er nogen, der gerne vil bede den bøn. Og jeg vil bede jer række armen i vejret nu, som et løfte til jer selv og til Gud. Gud, hør vor bøn. Amen.